Hej og velkommen til. Som I ved, så kan elektricitet være personfarlig, hvis uheldet er ude. Og os, der arbejder i elbranchen, er nok særligt udsatte. Det er jo vores job at installere, opbygge, vedligeholde og servicere elektriske installationer og maskinanlæg. Men der er en simpel måde, hvorpå man kan helt fjerne risiciene for at komme til skade som følge af elektrisk stød, kortslutning, stilslutning og lysbuer. Og det er nemlig at slukke for strømmen, for det er faktisk umuligt at komme til skade som følge af elektrisk stød, hvis det, I arbejder på, er spændingsløs. Og det er lige præcis det der med spændingsløs tilstand, den her video skal handle om. Vi laver lige et klip her. Det første, I gør, det er afbryd for forsyningen og sikre mod utilsigtet indkobling. Langt de fleste hovedafbrydere og reparationsafbrydere og forsyningsadskillere er indrettet på en sådan måde, at de kan aflåses. Til det formål, der kan man sætte en hængelås i et eller andet sted. Og så er det for øvrigt også god stil lige at sætte et skilt, som for eksempel det her på, så man kan se, at det er meningen, at det her det skal være afsluttet. Skiltet kunne for eksempel også se sådan her ud. Vil jeg da anbefale, at man lige skriver sit navn på skiltet, og også gerne sit mobilnummer, for så kan en eventuel værkfører ude på fabrikken, der kommer forbi, se, det er altså meningen, der skal være afbrudt her, og jeg kan da lige ringe til elektrikeren og høre efter, hvornår er det forventet, at der kommer spænding på igen. Men lad os lige se på, hvordan det kan se ud i virkeligheden. Det kommer her. Når du så har frakoblet forsyningsspændingen og sikret mod utilsigtet indkobling, husk skiltet, jamen så skal du have verificeret, at der er spændingsløs på det anlæg, eller den maskindel, eller den installation, du skal arbejde på. Og det gør sig jo bedst med en spændingsviser. Det kunne fx være sådan en som den her, en topolet spændingsviser. Og jeg vil anbefale, at I bruger sådan en som den her, ikke lige nødvendigvis det her fabrikat, men i hvert fald den her type instrument. For der er i modsætning til almindelige multimeter, der er ikke nogen ledninger her, der kan placeres forkert. Og den her type fungerer rent faktisk, uden at det kræver, at der er et batteri i den, der er strøm på. Så den her er rent faktisk også godkendt til verificering af spændingsløs tilstand. Men test den først, så du er sikker på, at den virker. Når du så er sikker på, at din spændingsviser den rent faktisk fungerer og kan vise, hvis der er spænding på, jamen så er tiden kommet til at verificere, at der er spændingsløst der, hvor du skal arbejde. Og her vil jeg jo så anbefale, at du med din spændingsviser både måler potentialerne på faserne i forhold til nullen og fase-fase, sådan at du er helt sikker på, at der er totalt spændingsløs. Nu har du afbrudt, sikret mod utilsigtet indkobling, og du har mærket det med dit skilt. Du har testet dine spændingsviser, og du har verificeret tilstedeværelsen af den spændingsløse tilstand næsten. For du mangler lige at gøre en lille ting mere, så du kan være 100% sikker på, at der er spændingsløs. Det er nemlig at teste dine spændingsviser igen. Det kan godt være, at det virker lidt åndssvagt, men den kunne jo rent faktisk være gået i stykker, fra at du testede den første gang, og så til nu. Og så er den der verifikation, du lige har foretaget, så er den jo ikke troværdig. Men hvis instrumentet stadigvæk virker, så tror jeg, at vi er på den sikre side. Nu skulle der så gerne være etableret og verificeret spændingsløs tilstand, og så kan du gå i gang med at det arbejde, du skal udføre på den elektriske installation eller anlæg, eller hvad det nu er. Yes.
Så er der måske nogen af jer, der sidder derude og får den tanke, jamen Valberg, du sagde hovedafbrydere, reparationsafbrydere og forsyningsadskillere, der kunne aflåses. Hvad nu, hvis vi er ude i for eksempel en boliginstallation og skal skifte en stikkontakt og gerne vil etablere spændingsløs tilstand? Det bør I. Jamen, ud i gruppetavlen, der sidder bare automatsikringer, som den her for eksempel. Jamen, de kan da ikke, der er der ingen sted, vi kan sætte en lås i dem. Nej, det har I fuldstændig ret i, men der er her i den senere tid kommet noget rigtig, rigtig smart på markedet, nemlig sådan nogle låse af en eller anden art, man kan skrue fast på for eksempel MCB'eren her, altså automatsikringen, på en sådan måde, at det derefter vil være umuligt at indkoble automatsikringen. Prøv at se her. Og der kan man selvfølgelig også isætte hængelås og husk skiltet, så kan folk se, at det er meningen, at den her, den skal være aflåst. Og så kan I også skifte den stikkontakt, uden at være bange for at komme galt afsted. Men prøv lige at se her et eksempel fra ja, han har sagt, det virkelige liv. Hvis det nu for eksempel er sikringsgrupper, der indeholder smeltesikring, det kunne for eksempel være en sikringsgruppe eller det her, jamen så kan den her, ligesom med MCB'erne, automatsikringen, også monteres på lignende vis på den her måde. Men med dem her vil jeg lige anbefale, at I lige udtager sikringerne først, og så tager dem med i lommen, så er I på den helt sikre side. Så ud med sikringerne, hvis jeg kan det. 1, 2, 3 her. Sådan. Luk skuffen. Og nø. Og så monterer den her på lignende vis, ligesom vi så med MCB'eren. Og husk også i dette tilfælde, både aflåsning med hængelås og et af de her skilte. Og igen, navn og gerne telefonnummer på skiltene, så folk kan se, hvem det er, der har etableret det her. Okay, vi laver lige et hurtigt lille klip her. Skulle I nu komme ud til lidt ældre installationer, hvor sikringsgrupperne er den her type, hvor smeltesikringen sidder i en sikringshoved. Det kan både være grupper som det her med D0-sikringer i, men det kan også være de lidt ældre grupper med de lidt større DSS-sikringer i. Jamen hvad så? Fordi der er jo ikke et eller andet, vi kan skrue den der røde ting på fra før. Nej, det er rigtigt. Og der er I nok nødt til at gøre det her lidt anderledes. I hvert fald, sluk for gruppen, udtag sikringen. Med sikringshovedet i lommen med det, så er der i hvert fald ikke nogen, der kommer til at sætte det i igen. Og så findes der faktisk på markedet i dag sådan nogle propper, man kan skrue i sikringsgrupperne. Der var både her til den, det er jo lidt kiks det her, både til D0 og DSZ og dem, der er lidt større måske. Jamen, skru den her i. Den er godt nok svær at aflåse, så den ikke kan udtages, men en ting er i hvert fald helt sikker. Der er ikke nogen, der er i tvivl om, at der er altså en tanke bag, at der ikke sidder en sikring af den her lige øjeblikket. Men uanset hvad, så husk at forsyne det med skiltet, så folk tydeligt kan se, det er altså meningen, at den her del af installationen skal være afbrudt lige i øjeblikket. Og der er selvfølgelig navn på skiltet og gerne telefonnummer, ligesom før. Udmærket. Godt. Lad os se, om det var det hele. Vi laver lige et klip, så kan vi lige få lavet en fornuftig afrunding af den her video. Så hæng lige på. Der er måske nogen derude, der sidder og tænker nu, alle de her smarte dimser her, hvor kan jeg så få fat i det hen? For det var godt rigtig smart. Jamen, jeg kan lige i beskrivelsen til det her video lægge et link til en webshop, der forhandler de her materialer, så kan I jo kigge på det, hvis det er sådan. Okay, godt. Inden vi lukker og slukker den her video, så synes jeg da lige, at vi lige lynhurtigt tager hele, hvad hedder det, proceduren igen, bare ligesom for en sikkerheds skyld, altså etablering af spændingsløs tilstand, punkt 1, afbryd, sikre mod utilsigtet genindkobling, husk skiltet, test din spændingsviser, så er du sikker på, at den kan vise noget,
verificere den spændingsløse tilstand på arbejdsstedet, og så test din spændingsviser igen, så du er sikker på, at den verifikation, du lige foretog af spændingsløs tilstand, at den er troværdig. Så kan du så passende begynde at udføre arbejde på nuværende tidspunkt. Men sådan, de videostumper, der har været vist, sådan kogt sammen, der viser alt det her, det ser sådan her ud. Ja, det var sådan set, hvad jeg havde valgt at sige og medtage omkring etablering af spændingsløs tilstand. Og lad nu være med at springe over det her sidste punkt, hvor I kontrollerer jeres spændingsviser igen. Det er faktisk rimelig vigtigt, selvom det virker måske lidt molbo. Men i det tilfælde, forhåbentlig sker det ikke, i det tilfælde, at instrumentet går i stykker, og I får en falsk verifikation, spændingsløs tilstand, og I ikke bagefter tjekker, at den stadigvæk virker, jamen så går I jo i krig med at arbejde på en spændingsførende installation, og så er der altså rimelig stor sandsynlighed for at komme galt et sted. Og det skal vi jo helst undgå. Vi skal jo gerne hjem igen efter arbejdsdagen. Kan I have det godt derude? Tak fordi I valgte at se den her video. Hej hej.